Sag nummer 258 på byrådets møde den 2. november handlede om ungdomspolitikken i Ishøj. Der er nu udarbejdet 11 indsatsområder, der skal arbejdes med i den kommende tid. Gunnar Thulin, du er jo inspektør på ungdomsskolen. Hvad er det for nogle 11 punkter, I skal arbejde med? Det er faktisk oprindeligt 10 punkter. Og det er oprindeligt 10 punkter, der blev udarbejdet for mange år siden, hvor man sådan dækker hele ungelivet. Det handler om indflydelse og ansvar. Det handler om boligområder. Det handler om uddannelse. Det handler om job. Altså alle aspekter af ungelivet faktisk, uden at ramse dem alle sammen op. Så kom der et 11. punkt, der handlede om sundhed. Det tog jeg med i sidste øjeblik, fordi det er også vigtigt, at det eksisterer. Det er jo nogle emner, som jo egentlig går meget dybden, når vi tænker på, at jeg tror, de flestes bevidsthed i en ungdomsskole, det er jo sådan et sted, hvor man siger, der kan de gå ned, de der unge mennesker, så er de i hvert fald sådan beskæftiget lidt, mens de er der. De kan gå og reparere deres knaller, og de kan lære noget om at fremkalde nogle film og sådan noget. Men det her er jo noget, der går langt dybere. Jeg mener, at der er jo sket det, at man beder os som ungdomsskole om at lave en ungepolitik. Og man kan sige, at det er usædvanligt den måde, kommunen har gjort det på. De fleste steder vil man have en meget fast plan for, hvordan det skal gennemgås og udarbejdes. Men her har man sagt, kan I lave en ungdomspolitik? Og vi har sagt, det kan vi godt. Og så har de egentlig sluppet katten ud af sækken. De kunne ikke vide, hvad vi kom med. Og det har åbenbart været tilfredse, for de vedtog det jo her sidste uge deroppe. Men de der punkter, for at vende tilbage til dem, de skal jo udarbejdes af nogle embedsmandsgrupper, men der skal nu kommer så de unge ind i billedet. Der skal spares med nogle unge mennesker, det vil sige, at de har et emne, altså for eksempel uddannelse, for nu at tage noget, så nedsætter man sådan en specialistgruppe, men så skal de ligesom arbejde med en gruppe unge mennesker, det vil sige, at de skal mødes jævnligt og lave det sammen. De skal ikke sidde i samme rum og lave det, fordi der vil de unge blive rendt over inden, for de er jo ikke professionelle på den måde. Men der skal være en unge ombudsmand, som så tager sig af de unge, og så mødes de her arbejdsgrupper nogle gange. Og på den måde får de unge indflydelse og direkte indflydelse. Og det kan godt blive 11 forskellige grupper unge, der sidder og arbejder, så der bliver rigtig mange, der er i gang med det. Og der har faktisk allerede været mange i gang med at udvikle den her ungdomspolitik. Selvom folk ikke kender den, så er det sådan lidt hold inden for ungeområdet, men der har været rigtig mange involveret i det her. Hvad gik der igennem dit hoved og tanker, da du fik den opgave? Jeg tror, jeg er lidt panik i første omgang, fordi det er en kæmpe opgave, og så tænkte, hvordan gør vi det? Og så gik vi hjem og satte os og tænkte det igennem, og så indkaldte vi en gruppe på 8 mennesker, vi kaldte for GG8, altså gennemførelsesgruppe nummer 8, noget skulle den jo hedde. Og det var nogen, der havde forstand på unge mennesker, og det har været utroligt spændende at arbejde, men også for os selv, fordi vi skulle først sige til os selv, hvad mener vi med demokrati og integration og medindflydelse og alle de der dyre ting. Det var vi nødt til at få kogt ned til noget, vi ligesom var enige om, før vi kom videre med det. Så for os selv har det også været en udviklingsproces. Fordi et ord som demokrati, jamen, det er meget bredt dækkende. Hvad betyder det her? I har lavet noget materiale til politikerne, til byrådsmødet. Ja. Og noget af det, der er den her, jeg lige griber fat i nu, den roterende idéudvikling, det var jo noget, I egentlig lagde ud med på et tidligt tidspunkt. Hvad var det, der skete der? Jamen, det man gjorde, det var, vi tog faktisk rundt på folkeskolerne, undertegnede og min souschef, og snakkede med grupper af unge på folkeskolerne. Og sammen med folkeskoleinspektøren fandt vi frem til de mest aktive og interesserede unge mennesker. Vi tog en turné og sluttede med dem, om de ville være med til det her. Det ville de gerne. Og så mødtes vi i byrådssalen en morgen, og der lærte vi så, hvordan man laver roterende idéudvikling. De her 35 unge skulle være værter for ca. 250 unge dagen efter, som blev samlet over Strandgårdsskolens store festsal. Og der var altså et kæmpe arrangement, hvor der faktisk var sådan et podium i midten, og der stod vi sådan og dirigerede alle de her 36 borde. Og så kørte man altså med idéer og idéudvikling og forslag rundt i sådan nogle cirkler hele tiden. Og der var ikke ret mange til at tage sig af det. Og man kan undre sig over, at så mange unge forsamlede, som vi jo ikke kender på den måde, kunne opføre sig så fantastisk. Men de arbejdede fuldstændig opslugt af den her opgave. Og der fik vi så hundredvis af gode idéer. Om ikke andet kunne ungdomsskolen de næste 10 år bare tage fra en ende af og så gennemføre det, de havde foreslået. Det er meget givende at lave det på den måde. Det er også lidt uvidenskabeligt, men det er jo de unge nu og her, der mener det, og det er jo egentlig det, der er vigtigt, fordi man kan lave alle fine undersøgelser. Det bliver sådan meget teknisk, men det var altså live, nu og her og i dag, mener vi det her. Og det er godt, at man skal spørge igen om 2 år, så er det værd, at de mener noget helt andet, fordi så er nogle andre unge, der er der. Men det er i hvert fald en temperaturmåler, der vil noget. Og der føler de, og det sagde de selv bagefter, nu havde vi for en gang skyld rigtig været med til noget. Der var nogen, der spurgte os noget. Vi gider godt.
Der er et hæfte her, som hedder Ungdomspolitik år 2004. Det er jo det, der ligger i en politik. I en politik, der er der en masse fine ord, der er skrevet ned på et stykke papir. På jeres forside, der har I også været lidt smart. Den der bruger I ordet Ishøj, det, eller navnet Ishøj, det er selvfølgelig smart. Det hedder så I'et for integration og demokrati, S'et for selvværd og selvtillid, H for handling og udvikling, Ø for ønsker og drømmer, og J'et for job og uddannelse. Det var egentlig det, jeg startede lidt med også at spørge om. I sådan en politik skal I vel egentlig tilgodese både politikerne, I skal tilgodese den voksne verden, altså forældrene, men også de unge selv. Forstår de ord, de udtryk, der ligger her i, og interesserer de dem overhovedet? Ja, det tror jeg, de gør. For når vi sådan sidder i konkrete situationer til hverdag på ungdomsskolen, nu er det den, jeg kender bedst, og i klubberne, vi har derude, så er de meget demokratisk indstillet. Men ikke på den måde, som du og jeg er vant til, hvor vi sådan repræsenterer nogen sådan et eller andet sted fjern væk, langt bort fra os selv. Det er ikke den form for demokrati, de unge har i dag. De vil meget gerne gå ind, de tager os ansvar. Så vi skal arbejde på en ny måde med dem. Og det er det, vi prøver nu med, ligesom når vi udvikler politikken, og får dem virkelig inddraget i de enkelte punkter, for til sidst måske at kunne lave et ungeråd, der faktisk i princippet kan rådgive byrådet i ungdomspolitiske spørgsmål. Men der skal altid være en voksen med, der hjælper dem, for de er ikke trænet i det. Og en 16-årig kan ikke hamle op med en på 55, der har været i politik i 30 år. Det kan man selvfølgelig ikke, vel? Så hvis det skal være en lille smule fair, og man skal tage det alvorligt, så er man nødt til at hjælpe dem og støtte dem. Og så skal vi tænke på, at hvis ikke vi gør det, så kommer der måske til at mangle den her demokratiske dimension i fremtiden. Fordi den er så vigtig. Det tror jeg, alle er enige om. Så der skal gøres en særlig indsats. Det ligger også der. Og man kun laver det der demokrati, hvis folk har indflydelse, og det ikke er farven på toiletpapiret, det handler om. For det gider man ikke. Mm. Gunnar Thulin, du har en kasket på her. Jo. Det er sådan en kaptajnskasket, tror jeg nok. Ja. Og du skal ligesom styre skib et eller andet sted hen. Nu ligger der nogle ord i det, som så hedder en ungdomspolitik. Det har været i byrådet, og de har nikket til det, der ligger her. Hvor vil du sejle skibet hen af? Jamen, hvis det går, som vi ligesom har skitseret i ungdomspolitikken, så må det næste blive, at den oprindelige styregruppe, der nedsætter en anden gruppe, som skal gennemføre ungdomspolitikken. Og det vil sige, vi får ligesom ansvaret for, at den også bliver ført ud i livet. Og så sætter vi en masse arbejdsgrupper i gang og holder det ved lige. Og det kan godt vise sig, at det tager så længere tid, end vi har forventet. Vi har nok været lidt optimistiske, når vi skriver, at vi sætter det i gang sådan og sådan og sådan og sådan. For ting tager jo tid. Og det er heller ikke det væsentlige i det. Det væsentlige er, at der bliver arbejdet med det hele tiden. Og det er en proces, der faktisk aldrig må stoppe. Og heldigvis kan man sige, at byrådet har jo været så rarer sig, at de har givet os nogle penge til det, så vi har altså også noget at arbejde med, så det ser faktisk meget fornuftigt ud. Og så den frihed, der er givet, synes jeg er fantastisk. Det er jo den måde, demokratiet og tilliden til andre mennesker viser sig på. Og det tror jeg altså, de får igen. Det er min klare overbevisning. Det vil vi gøre, hvad vi kan for at indfri. Og inden så bliver du inviteret herop igen, eller også så inviterer vi os selv ud og følge projektet ude hos jer. Men jeg skal så lige sige også, at det er jo et af de dagsordenspunkter på et byrådsmøde, som fik meget ros, og vi skal lige lave et lille tilbageblik nu, for vi skal se og høre, hvad der egentlig skete på byrådsmødet, hvor det her emne faktisk var temaet den 2. november. Vi starter med temamødet om ungdomspolitik, sag nummer 258, og byrådet blev den 4. november 2003 orienteret om nedsættelsen af den tværsektorielle arbejdsgruppe, der skulle udarbejde et forslag til en samlet ungdomspolitik. Der er nu etableret et forslag til ungdomspolitik med 11 indsatsområder, med målsætning, hvem der er udførende, tidsrammer, økonomi og så personale ressourcer. Borgmesteren orienterer om forslaget om et lille øjeblik, og byrådets medlemmer vil så drøfte det bagefter. Herefter er der mulighed for at tilhørende at stille spørgsmål, kommentere indlæggene, eller stille spørgsmål til byrådsmedlemmer, eller hvad de nu ønsker. Og så vil alt fra temamødet blive så skrevet ned som gode idéer, der vil så indgå i den videre debat i udvalgene, og her er det nærmere bestemt kulturelt udvalg, sagen bliver sendt tilbage til. Om så vil der sikkert ske nogle enkelte justeringer, kan jeg ikke forestille mig andet, og så vil der blive vedtaget den endelige ungdomspolitik. Sådan er proceduren vedrørende det her meget vigtige, som vi nu har behandlet snart et par år. Jeg kan sige så meget, at det var byrådet, der besluttede, at vi skulle have en ungdomspolitik i Ishøj. Og det kan man selvfølgelig spørge sig selv om, hvorfor nu det?
Gør vi da ikke noget for de unge her i byen? Jo, det gør vi, vil alle sige. Vi gør meget. Der ydes en stor indsats over en bred fond i forhold til uddannelse og muligheden for at vælge rette arbejde med hensyn til kultur- og fritidsaktiviteter også. Og sidst, men ikke med, mindst med råd og bistand, når problemerne toner sig op. Så der gør selvfølgelig allerede meget. Men vi har alligevel fundet det vigtigt, at der bliver udarbejdet en samlet og overordnet ungdomspolitik her i Ishøj Kommune. Man kan sige, at et fælles ståsted ville være vigtigt i denne sammenhæng, når der så skulle tages konkrete initiativer senere hen. Og både for den enkelte og for vores samfund her, så er en vellykket indsats på ungdomsområdet ret så afgørende. Det har vi valgt at prioritere, også i Ishøj Kommune. Det er kimen, kan man sige, til en succesfuld fremtid, der jo altid ligger her gemt. Derfor er netop dialogen mellem de unge og kommunen så vigtig. De unge skal på banen og formulere deres ønsker, og det er blandt andet her, ungdomspolitikken skal stå sin prøve. Et dialog mellem borgerne og kommunen på denne her måde. Igennem det sidste års tid har der så været en tværfaglig arbejdsgruppe i regi af kulturafdelingen, og med Gunnar Thulin fra ungdomsskolen som tovholder, der har været i gang med at udarbejde det udkast til ungdomspolitik, som nu ligger til drøftelse her på byrådets bord i dag. Parallelt hermed har der været afholdt en række konkrete arrangementer rettet mod unge, ligesom der er gennemført undersøgelser, hvor de unge selv har givet deres besyv med. Alt, hvad der er godt og skidt her i kommunen, deres ønsker, forbedringer af det daglige liv, alt er jo endevendt. Tilsammen har dette arbejde resulteret i det oplæg til ungdomspolitik, som nu også ligger i dag. Vi kan konstatere, at unge i Ishøj stort set ligner alle andre unge, der er vokset op i forstederne omkring København. Selv om nogle har problemer og giver anledning til problemer, så er langt de fleste rimelig velfungerende og ressourcestærke. De synes egentlig, at de har det godt, og de har mange muligheder. Der tegner sig dog et billede af unge, der er usikre på de demokratiske processer, og de er usikre på deres handlemuligheder i forhold til det politiske system. Det bliver derfor en vigtig opgave i forbindelse med udmøntningen af ungdomspolitikken, så at sige at uddanne de unge til at indgå i den demokratiske proces. Selve ungdomspolitikken omfatter 11 konkrete indsatsområder, der suppleres af 7 grundlæggende værdier for et godt ungdomsliv. Af indsatsområderne kan jeg nævne indflydelse og ansvar, uddannelse, fuld beskæftigelse, internationale kvalifikationer, adgang til informationsteknologi, råd og vejledning til de unge. Gøres en særlig indsats for unge med vanskeligheder. Vi skal have velfungerende boligområder, nyrenoverede boligområder, integration og en kulturel mangfoldighed. Viden blandt de unge skal være stor, og sundhedsspørgsmålet bliver også draget frem som et af de områder, der specielt skal kigges på. Uddannelse og arbejde er selvfølgelig to helt afgørende områder, det ved vi godt, men de kan jo ikke stå alene, og derfor suppleres de af en række andre indsatsområder, såsom gode boligforhold, et aktivt fritids- og kulturliv med netværksdannelse i et mangfoldigt, flerkulturelt samfund, som vi jo er blevet i Ishøj. Sidst men ikke mindst sætter ungdomspolitikken fokus på adgangen til vejledning og rådgivning. Unge giver udtryk for, at de værdsætter kontakten til kvalificerede og engagerede voksne. Her spiller forældre naturligvis en meget vigtig rolle, men alle, der beskæftiger sig med unge, har betydning, det bliver også sagt. Hvis man som ansat i Ishøj Kommune arbejder med unge, så skal man fremstå som netop en engageret og kvalificeret voksen. Man kan sige det på den måde, at det skal være positive rollemodeller. For at underbygge de 11 indsatsområder, der er udkastet til ungdomspolitik, formuleret på den baggrund en række grundlæggende værdier, og de 7 værdier, der så er remset op, i materialet er, at ungdommen for det første har ret til at lære om demokrati og leve i dette samfund. Ungdommen skal have ansvar, medbestemmelse og støttes i rollen som iværksætter og nyskaber. Ungdommen har ret til en alsidig udvikling og ret til at udtrykke sig alsidigt.
og de unge har brug for synlige og anerkendende voksne. Der skal være en stor mangfoldighed i børn og unges liv. Sunde unge lever bedre, og unge skal have tillid til deres lokalsamfund. Så det er jo store ord, der både i indsatsområder og også i værdier, at de unge selv er sat sammen på denne her måde. Men det giver os andre i hvert fald nogle pejlemærker. Og det giver pejlemærker for alle, der arbejder med unge mennesker. Men samtidig er oplægget jo et klart udtryk for, at der skal sættes handling bag alle de gode hensigter. For hvert område er der udarbejdet konkrete mål, og til at realisere dem, nedsættes der så tværfaglige arbejdsgrupper. Det er et ambitiøst projekt, kan man godt sige, for det er jo alt omfattende. Og det kan da godt være, at undervejs er ambitionsniveauet indskrænkes lidt, eller i hvert fald målrettes i en bestemt retning. Vi får se, vi ved det ikke nu. Men det er vigtigt, at der har været arbejde med de spørgsmål nu gennem lang tid. Jeg synes, vi har fået godt materiale på bordet her til byrådet i dag. En ungdomspolitisk styregruppe, UPS, der overordnet er ansvarlig for at gennemføre ungdomspolitikken i praksis, har vi set. Ja, ønsker jeg jo også at få en ungeombudsmand, der skal arbejde uafhængig af det kommunale system, som en støtte og vejleder for de unge, og der opereres i forslaget med en halvtidsstilling. Og sidst men ikke mindst, ønskes der oprette et ungeråd, der kan fungere som en mod eller medspiller for politikere og embedsmænd. Alle disse ting er det vores opgave at sørge for, at der bliver arbejdet positivt med, således at de kan lade sig gøre. Derfor gennemfører vi jo også fra byrådets side, det har vi også gjort i budgettet, at der indføres muligheder for at gennemføre mange af de ting, som er vedtaget. Der afsættes allerførst 300.000 kroner til at gennemføre ungdomspolitikken, nogle af de områder, som er nævnt. Vi kan så sige, at når nu det går i gang, efter den endelige behandling af selve det oplæg, som ligger om ungdomspolitik, så har vi da en forventning om i hvert fald, at vi på den måde, sammen med de unge, kan følge op på det, der er skrevet, og også sætte nogle af deres idéer i gang. Jeg har i hvert fald noteret mig som borgmester, at man ønsker en ungeombudsmand, og at man også ønsker, måske på kort sigt, måske på lidt længere sigt, at der etableres et egentligt ungeråd her i Ishøj Kommune. Så jeg synes, det er et godt oplæg, dels til debat her i dag, men også når vi skal iværksætte politikken i praksis. Britta Christensen. Nok lige måske strejfe noget af det, som borgmesteren har nævnt, men jeg vil sige, at her er et oplæg, som i meget høj grad igennem hele tilblivningsprocessen har været vidt omkring i forhold til det at høre dem, der det skal handle om, nemlig de unge her i kommunen. De har fået mulighed for at udtale sig på forskellig vis om, hvordan de ser på deres hverdag og deres muligheder i kommunen. Og det er da helt klart, at der er nogle af svarene, vi som politikere kan være, og det tror jeg også, at de fleste er gladere for end andre. Men disse forskellige undersøgelser og svar giver også et klart billede af, at der er områder at tage fat på for at gøre forholdene for vores unge bedre. Og nu er der, det så også ser ud fra, eller nu er der så også ud fra undersøgelserne udarbejdet et materiale, som giver en masse forskellige eller nævner en hel masse forskellige indsatsområder, som det kan tages fat på i disse forhold for de unge. Så jeg vil ikke i dag fremhæve nogen specielt, men sige, at på sigt skal dette, at der bliver sat fokus på området for unges forhold, gerne være med til, at de unge føler, at de får en bedre og større indflydelse på deres liv og dagligdag. Og det gør efter min mening ikke noget, hvis de unge samtidig får en større forståelse for, hvorfor tingene ikke altid er og bliver helt, som man havde ønsket sig det eller forestillet sig. Sagt på en anden måde, at i et demokratisk samfund skal der være plads til og muligheder for alle. Det kan betyde, at nogen må give afkald eller rykke sig fra sit mål. Det er gode egenskaber at have, og det er gode egenskaber at kunne bruge, og det er der brug for, at man kan bruge de egenskaber her i vores kommune.
Så jeg vil slutte med at sige tak til alle, som har været involveret i det store arbejde med at få det oplæg, der ligger foran os her i dag, lavet færdigt og gjort klar. Men så vil jeg også sige, at nu begynder arbejdet. Og jeg vil glæde mig til at være en del af det, og få det til at lykkes, sådan så nogle af de ting, som har været nævnt både her, som jeg siger, som borgmesteren har sagt, kan blive godt og til gavn for både de unge og os alle sammen som borgere. Og så er det jo fint, at der er afsat penge i budgettet, sådan så der er noget at arbejde med, så det ikke bare tom luft. Så der er en chance for, at det kan lykkes. Det håber jeg. Og jeg er enig i de ting, som borgmesteren var inde med, at det måske helst skulle munde op med et ungdomsråd og en ungeombudsmand, når nu vi får gang i tingene.